tilbage til min lille videoværk. Solen skinner udenfor. Der er fridag. Så det er jo perfekt vejr at sidde her indenfor og lave en video til jer. Jeg sad forleden og kiggede lidt YouTube, når jeg endelig har tid. Og så faldt jeg over sådan et tapping leak, som jeg synes, det var faktisk meget interessant. Det var meget fedt, og så prøvede jeg at lære det. Og det gik også fint nok, men så sad jeg og tænkte, hvordan kunne jeg så, altså udover at lære det her leak, hvad kunne jeg så ellers bruge det til, jeg nu lige havde lært? Og så begyndte jeg at finde på en hel masse variationer af det her tapping leak. Så det er det, jeg har tænkt mig, at vi skulle prøve at bruge den her og de næste par videoer på. Netop at jeg viser jer sådan det udgangspunktet, et lille tapping leak, det er ikke så langt. Jeg har ikke lige talt på det, måske en takt, halvanden takt. Og så vil jeg prøve over de næste par videoer, som sagt, at vise jer nogle variationer, hvordan vi kan gøre det længere, eller hvordan vi kan tviste det her tapping leak, sådan at det i bund og grund hele tiden starter på samme måde, men så kan det tage forskellige veje, alt over hvad vi synes lyder fedt, eller hvor vi lige er, når vi improviserer. Men lad os prøve lige at se på det oprindelige leak. Det her leak, det er 16 strioler. Og det tager udgangspunkt i, jeg kan lige tage en plekter her. Det tager udgangspunkt i position nummer 5. Mol pentatonen. Jeg er i E-mol, det kan jeg huske, jeg fik sagt, men det er jeg. Så position nummer 5. Og hvis jeg er i tvivl om de der numre på positioner, så har jeg en video, der hedder, jeg kan huske, hvad den hedder, men hvor jeg lærer alle de der, eller hvor jeg underviser i de der pentaton positioner, lige viser, hvordan de ser ud. Men vi starter 5'eren. I 10. bånd. Og så går jeg fra 10. til 12. Men jeg har lige sådan en blues tone der imellem. Og I kan enten bare starte med Hammer On For Nowhere. Eller I kan starte. Jeg starter typisk, når jeg spiller det her med lige et plægteslag. Men ellers er det meget Hammer On's pull-offs, og så lige et enkelt tap en gang imellem. Så de første tre, det er fra 10. til 12. bånd, så den siger 10, 11, 12. Og igen, vi er i position nummer 5. Så skifter jeg fra, det skulle jeg selvfølgelig have sagt i starten, vi er på B-strengen. Så skifter vi ned på E-strengen. Og her kommer der et strik, fordi jeg starter i 10. til 12. bånd med første og anden finger, men så skal jeg ud og hente 15'eren, som så er i position nummer 1. Så hvis man ikke er vant til den type strik, så kan de godt være lidt træls i starten. Og det er trioler. 1 triol, 2 triol. På den måde der. Så kommer mit første tab. Jeg taber i 17 bånd. Og så laver jeg altså pull-off hele vejen. Og når I begynder at øve på det her, så tænk virkelig på, at altså alle de der ekstra strenge, som man ikke bruger, de godt kan have en tendens til at ringe lidt med. Specielt hvis man gør sådan der, laver en hammer-on for nowhere på E-string. Så jeg bruger igen pjekteslag, også fordi så kan jeg bruge den her hånd til lige dæmpe. Men ellers så prøver jeg på at have fornemmelsen af B-strengen om på spidsen af min første finger, så jeg kan mærke, at den bliver dæmpet af den her finger. Så det er de første par toner, så så skal jeg tilbage på B-strengen. Så siger den 12-10. Og så 11. Så jeg har faktisk et pulsslag på blues-tonen der. Det kan godt virke lidt underligt i starten, men det, når man spiller det hurtigt, så virker det faktisk fedt, synes jeg. Efter 11'eren der, ved jeg så fortsætter jeg med at tage 12'eren igen. Så skal de sørge for, at jeg dæmpe noget. Og så taber jeg igen i 15. bånd.
Sådan der. Igen, så alt det her, det ligger i position nummer 5, og den her, den ligger så i position nummer 1. Man kunne godt tabe i 17. bånd, vil jeg lige sige. Det gør jeg også nogle gange. Hvis man synes, det lyder federe. Jeg kan godt lide den der lyd, men det varierer lidt, om jeg taber i 15. eller 17. bånd. Når jeg, lad os sige, at jeg taber i 15. bånd, som jeg gjorde her, så er det igen pull-off på dem alle sammen, så det er 15, 12, 11, 10. Så hammer jeg på igen 12. bånd på min G-streng den her gang. Og så taber jeg i 14. bånd, også på G-strengen. Og så laver jeg en pull-off til 9. bånd. Og det er så der, den stopper. Den i første del af ligger, altså udgangspunktet for alle de variationer, jeg vil vise jer. Så. Sådan der. Og jeg prøver virkelig, for at gentage mig selv, at sørge for, at jeg har dæmpet så meget som muligt med venstre hånd. I det her tilfælde, igen, bruger jeg første finger til at mærke, at jeg har fat i D-strengen. At den ligger og hviler på spidsen af fingeren. Og jeg kan mærke, at jeg har min B og min E-streng til lige at ligge her under. Så selvom jeg hammer min... Hvad bliver det? Mit, lige bånd på. Så kan jeg... Så sørger jeg for, at udover den laver den lyd der, så dæmper den også der, og den dæmper der. Og det er faktisk selve ligget. Det er udgangspunktet for alle de variationer, jeg så senere hen vil prøve at koble på det her. Jeg vil lige vise jer en måde mere at spille fuldstændig det samme på. Fordi den her metode, igen, jeg har tre tabs. Jeg har et i 17. bånd, jeg har et i 15. og jeg har et i 14. bånd. Når jeg laver den her, så er det fordi, jeg gerne bliver i positionen. Det kan være, at jeg laver en tab, der fortsætter længere ned. Men nogle gange kan jeg også godt lide at bevæge mig mere. Hvad hedder sådan noget? Vertikal? Det ved jeg faktisk ikke. Den der vej. Så det jeg gør, for at komme den der vej på, det er, at jeg starter på fuldstændig samme måde. Meget lige og nøjagtigt det samme. Så det her. Dertil i 10. bånd er fuldstændig det samme. Men det jeg gjorde før, det var, at jeg så hamrede på i 12. bånd på G-strengen. Det gør jeg ikke den her gang. Da jeg slider ned i 8. bånd, på stadig på min B-string, hvor jeg før lagde den der, og så tabede. Så nu slider jeg bare ned, og så hammer jeg på med venstre hånd. Og så hammer jeg på igen i 9. bånd for at få samme sluttone. Så den her variation har kun to tabs, men det er fuldstændig det samme, rent tonemæssigt. Eller... Og hvilken en jeg så vælger i en given situation, det kommer lidt an på, hvad for en ekstra variation jeg har sat på, eller hvor jeg vil hen med ligget. Det kan også være, at jeg bare stopper den der. Jeg synes, det er fedt. Det kunne jo også være, at jeg havde lyst til at... ...og fortsætte med sådan en arpeggio der, og så er det altså meget rart, at jeg er i den position, der ligger hernede. Men alle de der variationer, eller i hvert fald nogle af dem, fordi jeg har skrevet op til 20 variationer, bare det her ene lille lig. Men jeg vil vise jer nogle af dem i de følgende videoer. Men prøv at tage det her udgangspunkt lig, hvis vi kan bruge det udtryk, og øve lidt på det. Igen, det er rigtig godt, både for sådan rent, hvis I snakker teknikmæssigt, selvfølgelig at øve jeres tapping, åbne lidt op for gribenbrættet, fordi det kan hurtigt komme herfra og herop til, eller omvendt hernede. Det er også rigtig godt for venstre hånd med hammer også, og pull også, altså legato. Og prøve at få dæmpet alle de der toner, man ikke vil have til at larme med. Og ellers er det bare et sjovt lille lig at bruge, når man sidder og improviserer. Det var alt for mig den her omgang. Held og lykke med ligget, så at sige. Jeg håber, det er noget, I kan bruge. Jeg synes selv, det er sjovt at sidde og lege med sådan noget tapping en gang imellem. Det er ikke noget, jeg gør specielt meget. Men en gang imellem, så er det rart nok lige at prøve at udforske nogle områder, men ikke... Ja, der ikke er ens spidskompetence, hvis man kan bruge det udtryk.
Ellers så må I have en fortsat god dag, og vi ses senere.